for den her ødelagt der? Tror jeg. Nej, den er ikke ødelagt. Nå. Det skal være lidt sådan noget, lidt luft. Ja. Ja, det skal Det ikke gør være det faktisk. bare. Lidt lidt fresh air. Men den der navle der, skal den være der, eller hvad? Ja, og navlen, nej, den skal nok falde falde af. af af sig selv. Det vil tage en uge eller 10 dage. En uge eller 10 dage? Ja, den blev lidt sort, og den vil lugte lidt. Åh ja, nej, The navel will fall off, what? No, 7-10 days. Den her, den skal over hovedet så. Så er der noget at prøve. Hvordan, så tager man hovedet først, eller hvad? Ja, bare helt heroppe. Ja. Så hovedet først. Så der skal man kaste. Nej, det er fint, det er hold da op. Nej. Du kan lige sådan her. Ja, jeg skal lige dreje den på solen. Hvad? Jeg mener, du vil det. Ja. Hmm? Ja.